BBC News interviewer Patrick Fisker. Vi er taget ud til Gudrun, som har set et skudsepisode mellem politi og tyveri. Hun vil gerne lige fortælle til alle jer folk derude, hvad hun egentlig har set. Gudrun, beskriv, hvad så du? Hvordan var det? Jamen, jeg er lidt bange for, at de ser mig i fjerneren. Jamen, det gør de ikke. Hvordan kan vi det? De har ikke noget tv, Gudrun. Nå, er de i spillet? Ja, det er de. Nå. Jamen altså, det gik så meget normalt. Altså, jeg var ude og gå en god tur med min dreng, Kenneth. Og så... Ja, altså, han opførte sig ikke pænt, så han fik de normale tæsk, som man plejer. Så jeg begyndte sådan lidt over mod nogle mennesker. Han regnede med at kunne hjælpe ham. Og det... Så jeg fik røflet fat i ham i går, det kan jeg love dig for. Og han skal fandme ud for sin mor, det kan jeg med hvor det var. Og det er jo ikke nogen slag for mig. Så han fik nogle slag og... Ja, faldt bevidstløs om. Så lige midt, så kommer en politimand og råber til mig. Jeg skal slippe mit barn. Helt uden nogen grund. Bare fordi han har fået nogle tæv. Ja. Og så udviklede sig en kæmpe skudduel mellem mig og politiet. Det var sgu så meget. Du skal vi lige have den. Du trækker simpelthen en pistol, unge dame. Er det du stod og fortæller her? Nej, det var da afgevær. Der var sgu ikke nogen pistol. Sådan noget næsepis, det bruger jeg fandme ikke. Jamen, så ender så med, at der går nogle perler. Perker. Nej, vil du stoppe det der? Der er afrikanere, der. Ja, dem der ikke er blevet væsket i flere år, der. De må da være sort. Jamen, du ved godt, vi sidder og laver et interviewprogram her. Det er ikke det, jeg har kommet og hentet dig for. Så er der dem med Al-Qaida der, hvis det vil høre, hvad fanden det er, du siger. Men så politiet, de rammer så ham der, Mahmoud Massoud. Hvad fanden han hedder? Malik, han er med i X-Factor. Ja, han hedder Basim, og han er ikke død, nej. Det var ikke Basim, de ramte. Nej, Basim, du var tiden af, du var med Luke. Han var X-Factor i år. Han der vandt. Ja. Så med Lukas. Ja. Og hvad så? Jamen, så udviklede sig med ham Lukas her. Han havde så et kæmpe grøn i underhjuleren. Tror jeg. Og så kommer den der kæmpemæssige ildvoldskamp lige over mig og min unge. Jeg får så heldigvis beskyttelse. Jeg nåede at trække min unge op foran mig, så det er ham, der tager imod skuddene, og jeg får ikke ramt. Så røg jeg så se med den møgskarne en knægt. Skal nogle flere nu, men fanden skal jeg gå slå. Men det var så, i hvert fald sådan, jeg oplevede skud. Er du klar over, at du kommer ind og sidde for det her, Gudrun? Nej. Er du det? Nej, for du sagde, der var ikke nogen, der kommer lige at se det. Og vi takker af fra BBC News. Kan du have det godt i dit fængsel? Nej.